Jeg ved godt, det er fredag, men I bliver så lige nødt til at komme tilbage senere, fordi jeg arbejder på et tophemmeligt projekt nu, som bare skal til at være færdig. Ja. Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted på den rigtige måde, kan man sige. Og ja, i dag så er det fredag, og som I nok har lagt mærke til, så er det ikke en særlig lang film i dag. Det finder jeg så ud af, hvorfor det ikke er det. Og det fandt jeg så også ud af, måske lige før, fordi at sidste søndag, der kom der ikke nogen film. Og det er så fordi, jeg har gået og rodet med et hemmeligt projekt. Ja, og lige så blev den færdig med i dag. Ja, sådan. Næsten i hvert fald. Der er lige et par små ting, som lige skal laves sådan lidt, men nu er det sådan ved at være over. Og så er der så nogle andre projekter, man skal i gang med. Og det hænger så sammen med noget, som jeg næsten viste i sidste weekend. Fordi at i sidste weekend, så fik jeg jo, eller op til sidste weekend, der fik jeg nogle pakker her til værkstedet. Og der var en, der skrev, hvad den sidste pakke var. Det en hemmelig pakke. Og det var det sådan set ikke, men den står hernede. Eller den stod hernede på gulvet, nu står den heroppe. Og det, der er i den her pakke her, det kommer til at hænge sammen med noget, som jeg skruede med her det næste stykke tid. Og det kommer nok også til at betyde, at der nok ikke bliver sådan helt vildt meget filmeri her til YouTube. Fordi at jeg har et projekt, som jeg skal have gang i igen, som har hængt i meget længe. Ja, nu er der måske allerede nogen, der ved, hvad det er. Men nu kan vi så lige prøve at åbne den her kasse her. Fordi at jeg skulle lige spare lidt penge sammen til at købe det, som er den her kasse her. For at komme videre med et projekt. Og nu er jeg så spændt for at se, i hvilken beskaffenhed det er. Det er sjovt, der er den her kasse her, om det er så også helt af det, som at jeg regner med, at det er. I er med, men godt tape, der er brugt her. Dude. Wow. En kuffert. Ja, sådan en dejlig kuffert, rullevogn ting, hvor der her indeni er noget, som at jeg skal bruge til projekt baggang, ja. Det der projekt baggang har hængt i temmelig længe, og det er så også fordi, at jeg har ikke sådan helt kunnet motivere mig for at komme i gang med det der baggangsprojekt igen, fordi at noget af det, som mangler, det kommer til at tage en hulens tid, og nu har jeg så også i lang tid synes, der var nogle ting, der var meget sjovere at gå og pille med, også nogle ting, som var måske mere nødvendigt, man skulle pille med. Ding dong, nu er det YouTube-gutterne, der er i gang igen. For eksempel, ja, at få malet vores lejehus. Der var faktisk også nogle andre ting, som jeg skulle have gjort udenfor nu her i år. Som jeg ikke har fået gjort, men sådan er det jo. Men nu er jeg så ved at være motiveret for at skide i gang med projekt baggang igen. Og det er så derfor, jeg har købt det, som der er den der fine kasse der. Ja. Arriba, ja. Yeah. Upsi. Kernebordsæt. Ja. Sådan en dejlig en, som koster lidt penge, men nu bliver jeg enig med selvom jeg nu har købt det sådan et kernebordsæt her, fordi at jeg skal have boret nogle huller i forbindelse med projekt baggang, fordi at jeg skal ikke have boret mindre end, hvad er det, 1, 2, 3, 4, 5,
6 huller igennem gulvet inde i vores baggang, ned i kælderen, til vandrør og afløb og alle mulige sjovting og sager. Og så er der måske nogen, der vil sige, hvorfor leger du ikke bare sådan en kernebordsæt? Men altså, nu har jeg så købt sådan et helt spind og nyt sæt her, fordi så skulle det gerne virke, ikke? Og man ved jo aldrig nogensinde, hvornår man måske kunne få brug for sådan noget sjov her igen til nogle funny projekter. Og det kunne måske også godt være, at nu når jeg har sådan et kernebordsæt her, jeg måske kunne hjælpe nogen på et eller andet tidspunkt med, hvis nu de skal have boret nogen. Huller med sådan en kernebordsæt her, så måske der er nogen, der ved, at jeg har sådan et sæt her, og så kunne man så finde ud af det, fordi at nu er det ikke verdens styrelse sæt det her, men det er heller ikke helt billigt, men altså nu offerer jeg så lidt penge på at købe sådan et sæt her. Nu må vi se, fordi at jeg skal jo have boret nogle huller ned igennem gulvet inde i baggangen, så jeg kan få et vandrør og et afløbsrør ned til vores vaskemaskine igennem gulvet, og så skal jeg så også have et vandrør til vores udendørs vandhane ned igennem gulvet, og så skal jeg så også have 2 vandrør, varm og koldt vand, og et afløbsrør ned igennem gulvet til den vask, som kommer i en bordplade i sådan en bordarrangement på et andet tidspunkt. Og ja, det er så det, kommer til at gå ud på, at næste stykke tid, der jeg skal rode med det der projekt der med baggangen, og der er eddermame nok at tage fat på. Og noget af det første, man skal have rodet med, det er, at jeg skal have fundet ud af, hvordan at jeg synes, at beskaffenheden er for det der bordarrangement, vi skal lave med vask i. Og jeg skal have fundet ud af, hvordan det passer med målet med skabe og alle mulige sjove ting og sager, fordi at jeg tror næsten, det kommer til at gå ud på, at jeg på et eller andet tidspunkt selv skal til at snekkerere, eller det skal jeg snekkerere nogle skabe til det der sjov der. Så er der igen måske nogen, der spørger, hvorfor bestiller du ikke bare nogle helt nye skabe, som passer i mål og alt muligt? Det kan man godt, så siger jo, men det kan man også godt, men altså nu har jeg sådan nogle ting, og så ikke, så man kan lave det ud af. Hvis ellers lige det passer i en sammenhæng. Og også grunden til, at jeg nogle gange selv går og snekkerer mig og laver sådan nogle ting, og så er det for at udnytte pladsen bedst muligt, fordi at nu har vi ikke verdens største hus, og også der, hvor jeg laver køkkenet, det er heller ikke verdens største køkken, vi har. Og der er det jo så også igen noget brugt ting og sager, jeg havde der, fordi der var det jo brugte køkkenelementer og alt muligt andet sjovt, skabselementer, sådan jeg havde. Og det passede selvfølgelig ikke med målene på vægen og sådan noget, så derfor så gik jeg rodet med at lave sådan nogle sjove ekstra hylder eller skabting, kan man sige, som vi kunne udnytte pladsen bedst muligt, og så få mest mulig opbevaringsplads. Og det skal jeg så lige have rodet med, hvordan jeg kan gøre det i den der skide baggang der. Fordi at nu har jeg en bordplade til at lægge, hvor der er sådan en fin undersink af vask i alt muligt andet sjovt. Og den regner jeg så med, at jeg skal bruge til det projekt der, men så skal jeg så have underskabet og sådan noget sjovt til at passe sammen med. Og nu har der jo så i lang tid herinde i værkstedet stået, nu kan man næsten ikke se, der har stået nogle skab herovre på sådan en rullevogn, jeg så står hernede. Altså lågerne er lidt skæve, og det passer ikke sådan helt rigtigt, men det skal jeg nok klare på et eller andet tidspunkt. Nu er det så meningen, at jeg måske skal bruge de her skab her til noget af det underskabssjov der. Og samtidig med, så har jeg et højskab til at stå derovre bagved, som så er splittet af i 1000 stykker. Hvor lågen der til matcher med de låger, som der her i, med sådan nogle lister her på kanteren her. Og der er planlægningen så, at det der højskab, som står derovre bagved, skal laves om til, det bliver nok kun én, eller måske to underskab med at save det op og alle mulige sjove ting og sager. Og så er der igen måske nogen, der siger, hvorfor roer med sådan noget skrammel? Jamen det gør jeg altså bare, fordi jeg synes, det er sjovt. Det er spændende, og godt nok så tager det en pokkers tid, men jeg synes, det er sjovt at gå rode med. Og samtidig med, så den bordplade hedder det, som jeg har til at lægge, masser også meget godt sammen med det her sjov her, fordi at bordpladen, som jeg har til at lægge, der er der også sådan nogle lister her på kanten af. Men nu skal jeg så have fundet den bordplade frem på et eller andet tidspunkt. Så lige har fundet ud af, hvordan det kommer til at passe med målene. Fordi jeg har sådan en sjov idé med, at jeg kan lave noget tingeltang inden den der baggang, der med det der skabshaløj, der under den der bordplade, som vi måske kan få maksimal opbevaringsplads. Der er så bare lige på hørtler, jeg skal hen over, fordi der er noget med, at der kommer nogle kabler op ad vægen, og jeg skal også slås med nogle vandrør og alt muligt andet sjovt, men det skal jeg nok finde ud af at få det rodet sammen på et eller andet tidspunkt, men det kommer bare til at tage en pokkers tid.
Og derfor så kan det måske godt være, at nu har jeg lidt næste tid, som jeg sagde lige før, så kommer der måske ikke sådan helt vildt meget filmeri her på YouTube. Men noget af det vil jeg lave film over, fordi at jeg ved, at der er nogen, der synes, at det er spændende at se, når jeg går og snikrerer sådan nogle ting og sager sammen. Og nu hvis at jeg bliver enig med mig selv med en ting om den der bordplade, der som jeg skal rode med, så bliver det også sådan lidt op i bakke for mig, fordi der skal jeg nemlig rode med en ting med den der bordplade, som jeg aldrig nogensinde har prøvet at gøre før. Og problemet er jo så, at jeg har kun én bordplade med én vaske, ikke? Og så er vi så ude igen der, i den der, som jeg nogle gange har før, ikke? Og jeg har kun én chance til, at det kan lykkes. Ja. Men sådan er det jo, og så må man bare få det bedste ud af det. Nu har jeg lige været ved at gøre det, som jeg er sådan næsten dårligst til, ikke? Ja. Prøv lige at rydde lidt op. Det kommer resten af dagen til at gå, men måske også formiddagen i morgen, lige at rydde lidt op her ved værkstedet. Nu har jeg lige fundet det der skabsaløj, der er sådan lidt mere frem, så man bedre kan se det. Så kan jeg ligesom også forklare lidt mere, hvad det her det kommer til at gå ud på. Fordi at, ja, vi har begrænset pladsen inden den der baggrund der. Og det, som det kommer til at gå ud på med de to skab der, det er, at det er så to skab, som bare er sat sammen. Så på en måde, så er det her ikke så svært, fordi så skal dem skilt ad, sådan at det skab, vi har her, kan man sige, skal være til højre på vores bordplade, som kom på den tidspunkt. Så i midten skal der være et 60 cm skab, og så den lille, som vi har her, så kommer den så til at være helt til venstre. Og det tror jeg sådan set kommer til at passe meget godt med målet med, at det dækker det der største område, vi har, vi kan få et bord i fuld bredde. Men det kan så godt være, at det kommer an på beskaffenheden med den der bordplade der, hvordan det passer med målen. Så kan godt finde på at lave noget andet med, at bordpladen måske bliver sådan kørt lidt længere ind mod vejen, så man måske kunne have nogle hylder eller et eller andet sådan i forlængelse af det her sjov her, hen mod den ende, hvor man kan sige, hvor døren ud til vores indkørsel er. De af jer, som har set projekt baggang, kan nok måske bedre danne sig et billede af det, når jeg snakker om det med, at fordi det er den væg, som ind mod vores køkken, hvor vi skal have det her bordarrangement. Det er der, hvor lige nu er, at vores vaskemaskine og vores tørretum, der står, som jeg så skal flyttes på et tidspunkt. Og grunden til, at jeg begynder at rode med det her nu med at få mål på skaber og bordplader, sådan noget sjovt, er, at jeg skal jo lige med vide sådan nogenlunde præcis, hvor jeg skal bruge det der fine kernebordsæt henne, fordi at nu har jeg det sådan, at nu når man skal have bordet nogle huller til sådan noget skrammel, så er det altså rart, det passer sådan rigtig godt. Og derfor så begynder jeg nu at rode med at få det der skabshaløj klar og få lavet bordpladen sådan noget op i længden, så jeg ved, hvor placeringen af vasken den er henne, så jeg kan få samlet vandlåsen og sådan nogle sjove ting, så under vasken, så jeg ved lige præcis, hvor det der afløbsrør, det kommer til at skal gå ned igennem gulvet. Også for at kan få det der rør, som kommer fra afløbet til vasken der, få det sådan helt bagerst ind i skabet, lige så langt som det kan lade sig gøre, fordi så får man mere opbevaringsplads ind i skabet, fordi det kunne måske være rart, det var sådan, det var sjovt at have, der var sådan en plads til, at man kunne hænge sådan et en holder til hans skraldepose i. Fordi at en af tingene, som det går ud på med, at jeg skal lave der bordarrangement, og så en vask ud i vores baggang, det er jo, at nu når jeg kommer ind herude fra værkstedet af, så har jeg et sted, hvor jeg kan vaske sneakeren, så jeg ikke behøver at stå og møge halvdelen af vores køkken til, eller gå hele vejen ind i vores badeværelse og stå og vaske hænder. Og samtidig med, så skulle der også helst gerne blive plads til, at Anne, hun kan stå og ordne vores hunde i vores baggang, når jeg får lavet der boring, så mange med den der vask der, når de skal vaske sig, frisere og alle mulige sjove ting og sager. Og Anne, hun har sådan et ønske om sådan en speciel vandhane, som hun gerne vil have til den der køkkenvask der. På en måde, så synes jeg måske, det bliver sådan lidt noget sjovt noget i går, men altså Nu har jeg så taget den beslutning, det skal ikke sige til Anne jo vel, nu har jeg taget den beslutning, og på et eller andet tidspunkt, så propper jeg Anne i bilen, og så kører vi et eller andet sted hen, ind i Herning eller sådan noget, så går vi ind i en byggemarked, eller måske baghøjs eller andet, så siger jeg til Anne, hvad for en vandhan vil du gerne have? Og så er det sådan set lige meget, hvad den koster, fordi at hun skal have den vandhan, som hun gerne vil have. Og så bliver det bare sådan, ja, som man så ser bagefter, som jeg synes, det er træls eller hvad. Men ej, det er nok fint nok, fordi at, som jeg sagde lige før, at så har jeg et sted, hvor jeg kan gå ind, når jeg lige kommer indenfor, hvor jeg kan vaske mine hænder. Og så har jeg også et sted, hvor jeg kan gå indenfor og måske vaske nogle pensler og alle mulige sjove ting og sager. Et sted, sådan ligger lige inde i køkkenet, hvor det er sådan lidt træls at gå og stå og tjask med sådan noget maling, halløj og alt muligt andet.
Og samtidig med, ja, så skal jeg have videreført noget af det der halløjse af den der baggang der, som jeg har gået og rodet med at lave sådan noget sjov patineret træ, fordi at jeg lavede den der loftlem på snart lang tid siden, som blev patineret, og som jeg selv synes blev rigtig fed. Og så lavede jeg også den der afdækningskasse til nogle af de der kabler, som kommer ned, og som kommer ned til vores tavle med sikringsgrupperne og alt muligt andet skrammel. Der skal jeg også have lavet noget mere lignende det, fordi at under vores sikringsgrupper og alt muligt andet sjov, der kommer nogle kabler går ned ad vejen, som så, jeg skal lave sådan en hak ind i vores, ind i den der bordplade, eller hvad der kommer der på et eller andet tidspunkt, hvor jeg skal også have lavet sådan en dingenøjer til, som så gerne skulle matche med den, som jeg har lavet, ikke? Fordi at noget af det sjove med det der baggangsprojekt, der, det er jo også, at nu har jeg muligheden for, at bare et rum inde i huset, jeg kan gøre sådan nogenlunde, hvad det passer mig med at lave et muligt sjove ting og sager, med at få det til at se ud på en spændende måde, fordi at, som jeg har snakket om før, så er Anne, hun ikke sådan helt vildt hug på alle de der sjove ting og sager, som man går og råder med her i værkstedet, men nu kan man sige, at jeg har fået sådan næsten lov til at gøre, hvad der passer mig ud den der baggang der. Og nu kommer det fede, så jeg gør, at på et eller andet tidspunkt, når jeg så er færdig den der baggang der, så får jeg hele vores kælder også, hvor jeg kan lave nogle ting og sager, hvor jeg kan også gøre lige, hvad der passer mig. Ja, men det er nok langt ude i fremtiden. Ja, ja, nu ved I sådan løsligt, hvad det næste stykke tid kommer til at gå ud på her i Stens Kreative Værksted med at lave alle mulige ting og tanken med skaber og sjove ting og sager i den der baggang der. Og nok det første, I kommer til at se i forbindelse med det, det bliver, at det der højskab, som jeg har til at stå splittet af i 1000 stykker derovre bagved, at jeg tager noget af det skab, og så laver om til sådan et underskab. Så må I så tage den derfra. Så hvis der er nogen af jer, som synes, det er interessant at kigge på nogle sjove ting og sager med, hvordan man, eller hvordan jeg laver sådan nogle skab selv, og laver sokkel til det, og alle mulige andre sjove ting, og måske laver sådan nogle finurligheder, for ligesom at udnytte pladsen allerbedst, men at lave nogle spændende ting eller tanker, som der måske ikke er alle mulige andre mennesker, der har, eller som de synes, det er sjovt, så bliver det noget for jer at se på her den næste tid. Men som jeg sagde lige før, det bliver måske begrænset, hvor mange film, der kommer her den næste tid, fordi at jeg skal ligesom have tid til det hele, vi gør. Ja. Og indtil næste gang, så må I det med hygge. Hej. Bonusklip, ja, bonusklip. Hvor lang er du? Pause. Så er der nedfald for skille. 70 cm. 70 cm plus 60 cm, det giver sådan cirka 130, ikke? Ja. Så er der lidt i overskud. Det er helt ringe. Nej. Fordi jeg kan godt lide, at nogle gange, at bordpladen går et lille stykke ud over skabene. Det bliver altså også nødt til den måde, som beskaffenheden er på vores bordplade. Ja. Nu er filmen dem slut.